Jeg hjælper dig! Og hvad hedder du? Fosterstilling? Ja. Åh nej, jeg hedder Så det. kan jeg lege en baby. Se, kan du se, at jeg lægger sådan en baby? Skal lige have noget om? Det er min baby. Kom her, ud nu. Okay, nej, du skal jo ikke falde dig på hovedet ved hvad. Nå ja. Ellers skal vi have kejserskifte. Det kan vi ikke have. Vi er så lige i gang med at føde. Ej, hvor er I charmerende. Det gør jeg fuldt ud her. Væk. Ej, Baby derude! vil I have lidt? Ej, okay, ved du hvad? Nu synes jeg lige skal opføre som nogle ordentlige mennesker. Vil I have det limonade, grøn limonadeis, eller vil I have vaffelis? Hvad er grøn limonadeis? Det er det der Champagnebrugs. Vil jeg grøn Ja, limonade? det er en stor Eller pakke, hvad? okay? Det der en vaffel. Ja, tak. Ja, det er grønne, og så er der sådan noget overtræk. Chokoladoovertræk. Kom an. Nej, jeg har ikke overhovedet noget. We want vaffel. Hvad vil du have? Grøn limonade. Is. Okay. Så kører du bare den selv. Jeg kører. Så flytter jeg lige den her. Og så danser vi en lille dans. Fordi jeg er baby, og jeg er født. Ja, jeg er lige blevet født. Jeg er ret. Men jeg skal lige kunne se den radio. Nej, vi kunne født. Og jeg håber, at vi falder af, ligesom den gjorde sidst. Mille. Mille. Skal vi se Anna sove understående? Nå, jeg tror slet ikke, du filmer. Aloha. Og så har jeg med. Det her Skal vi alle sammen sige farvel nu? grøn limonadeis. Vi skal lige lave den i en anden farve, så man kan se, at den er grøn jo. Grøn limonadeis. Delicious. Så man bedst kender den. Eller a.k.a. Delicious Thai food. Hej. I don't want to be in the film. I have talent. I don't I have wanna be talent. in the I film. have talent.